og velkommen til Astas talkshow. I dag har vi besøg. Nej, ikke i dag har vi besøg. I dag skal vi snakke om ting, så mange der ved, men så vi ikke tænker så meget over. Hej. Og Dubas. Hej. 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 Okay, vi tager bare, hvor du kommer ind. Skal vi måske tage den igen? Tænker mig lige, tag derfra, hvor du kommer ind, og så siger jeg... Det er jo det der, hvor vi skal snakke om i dag, Annie. Okay. Der er lige op til mig, der læser noget op, ikke? Fiskefilet. Ja, godt. Det ligner bare mega meget sådan, mega meget over dig. Den ser skæv ud. Vi filmer altså hele sofaen. Og så der bliver sådan noget. Gør det? En lille smule, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Og det er det jo. Okay. Okay. Ja, jeg tror, jeg kan. Okay. Så Annie, hvad kan du fortælle os om skizofreni? Undskyld, jeg var ikke klar.